Altså man skal købe en cykel hos mig, hvis man ikke er ligeglad. Jeg synes, det er det primære. Det handler meget om for os, at det skal være et valg. Det skal ikke være noget, man bare gør. Jeg hedder Anders Freestone, og jeg er 33 år, og jeg bor i Aarhus. Jeg er en passioneret cykelnørd, og så har jeg også Knuds Kiosk på Nørrebrogade 16. Jeg er vokset op langt ude på landet, hvor der er rigtig langt til naboerne. Og hvis ikke de er hjemme, så er der ikke nogen. Så der har der altid været den der cykel til at cykle en tur, eller når man så blev ældre, så var det jo også nøglen til at få legekammerater og et liv uden for den der lille by, hvor man boede, ikke? Så det har været sådan min længstvarende venskab indtil nu i hvert fald. På et tidspunkt var jeg så heldig at få en nabodrengs cykel, som var en BMX'er, der var sådan rusten og godt udtjent. Fik jeg ligesom hentet den her cykel, brugget den hjem, sådan igennem byen, de der sådan par kilometer, som det nu var, fra hvor de boede på sådan en gård lidt ud af en grusvej, og så hjem til mig selv. Sådan med de her sådan helt flade, fuldstændig udtjente dæk og bremser, der ikke virkede, og måske bremsede bare bremsen sådan en lille smule hele vejen. Men alligevel, selvom den var så forfalden og udtjent, så var jeg helt vildt glad, ligesom om, at jeg lige havde fået en ny cykel. Men det var virkelig i hvert fald en stor del af for mig, det der med at få den der forståelse af, hvad cykler kan, og glæden i ikke kun at cykle, men også sådan den håndværksmæssige del omkring det, ikke? Og sådan det arbejde, der lå i, og gøre den til noget. Og samtidig så også ligesom det ejerskab, jeg fik til den igennem det, ikke? Til at jeg så lige pludselig havde en BMX'er, der i hvert fald kun var en af, det er helt sikkert. Med røde dæk og den der helt blanke, sorte finish og en ny rød sadel og det hele. Det man får her, det er bare en cykel, der er blevet brugt noget andet tid på, altså som samtidig også er med til at give dem, der kører på den, en anden oplevelse. Når man køber en cykel i Knuds Kiosk, så fungerer det sådan, at man skriver en e-mail til mig, og så aftaler vi et tidspunkt at mødes her i kiosken, hvor vi så har en snak om ligesom ønsker og behov, og selvfølgelig også budget. Og så tager vi den ligesom derfra, hvor jeg så viser nogle konkrete eksempler og finder billeder og hvad der nu ellers er relevant. Og så går der typisk en 3 uger til den færdige cykel, den så er klar. Jeg tror primært, det handler om, hvad for en motivation man har for det, man går ind i, og hvad det er, der driver en. Altså, det er ikke vigtigst for os, at vi sælger 50 cykler om måneden. Så vi vil egentlig hellere sælge 5 særlige cykler, ikke? Så.